er vierer Kabäter, da hab ich's Resultater. Vor wie er Kamerader, ich vor alle, alle vor ihm. De tre musketerer og deres unge ven D'Artagnan er kaldt til møde hos kaptajnen på kongens slot. De ser alle meget nedslåede ud. I behøver ikke at tage de der bedemandsansigter på. Jeg har talt med kongen. Og han lod ikke til at være helt utilfreds med den ballade, I har lavet med kardinalens garde. Ret ryggen og kom så med ind og hils på vores majestæt. Nå, der er de. Jamen, kom indenfor, I brave mænd. Ja, det ved jo nok, jeg har en lille høne at plukke med jer. Ikke sandt? Hvordan pokker går det til, at I fire knægte på to dage har gjort det af med 7 af kardinalens gardere? Det er for mange, mine herrer. Det er for mange. På den måde må kardinalen jo forny sin garde hver tredje uge, og jeg bliver nødt til at håndhæve mine love i deres fulde strenghed. En enkelt nu og da, lad gå. Men 7 på 2 dage, det er for meget. Det er også derfor, deres majestæt, at de unge mænd kommer angerfulde og sønderknuste for at bede om tilgivelse. Angerfulde og sønderknuste, mund dog. Jeg stoler ikke på den anger. Men er det ikke den unge Gascogne der bagved? Kom her hen, unge mand. Hør, de sagde, Treville, at det var en ung mand. Jo, det er jo et rent barn. Er det ham, der har såret Jussac? Ja, deres majestæt. Både Jussac og Bernadjou. Det må jeg sige. Ja, og dertil kommer... Hvis han ikke havde hjulpet mig i kampen, kunne jeg ikke have været her i dette øjeblik. Jamen, han må jo være en rent jævel, den Gascogne. Han får nok flere knækkede kårer på sin samvittighed. Men hvordan er det nu? De har vist aldrig ret mange penge, disse Gascogne'ere. Man har endnu aldrig fundet guld i deres bjerge, deres majestæt. Chesney, gå ind og se efter, om du kan finde 400 frank i mine lommer. Og sig mig så, unge mand, hånden på hjertet. Hvordan gik det egentlig til? Med glæde, deres majestæt. Jeg træffede de herrer Athos, Porthos og Aramis i Luxembourgparken, hvor herr Athos var så venlig at give mig lektion i fægtning. Men uden nogen grund blev vi overfaldet af 5 af kardinalens gardere, og så måtte vi jo forsvare os. Det var første gang. Men dagen efter, da vi fredeligt spillede bold i boldhuset, provokerede nogle andre af gardeners så voldsomt, at vi måtte jage dem ud, men de ville slås. Ja, så derfor måtte vi jage dem helt hjem til deres eget kvarter. Netop sådan har også hertugen forklaret det for mig. Stakkels kardinal. 7 af hans bedste mænd på 2 dage. Men nu må det være nok, Treville. De har fået hævn, så nu må de være tilfreds. Hvis deres majestæt er tilfreds, så er vi det også. Ja, jeg er tilfreds. Her, min unge ven, tag disse guldstykker som tegn på, at jeg er tilfreds. Men nu må de gå, mine herrer. Jeg venter besøg 9. Jeg takker dem for deres hengivenhed og håber... at jeg stadig kan regne med dem. Deres majestæt, vi vil lade os hugge småstykker for dem. Det må de hellere lade være med. Jeg har mere gavn af dem hele og uskatte. Og hør, Treville, den unge mand der kan jo ikke blive musketeret straks, men skaff ham en plads i deres svoger her til statsgarde, så sandt jeg lever, Treville. Jeg glæder mig til at se det ansigt, kardinalen vil sætte op.
Han bliver rasende, men det er mig ligegyldigt. Jeg er i min gode ret. Farvel, mine herrer. De fire unge og Trevis forlod kongen og gik hver til sit. D'Artagnan vidste nu så meget om sine tre venner, at Athos aldrig sagde et unødigt ord. Han var knap 30 år, og havde engang haft en ulykkelig kærlighedshistorie, men ingen vidste noget om hans fortid. Porthos var modsat, talte højt om mad og en smule pralende, blandt andet om en udenlandsk fyrstinde, han kom sammen med for tiden. Aramis tænkte på at blive præst. Derfor lod han sin tjener gå i sort tøj. Pengene, de fire havde fået af kongen, var for længst brugt. Og D'Artagnan sad netop og spekulerede på det, da hans tjener viste en lille lavstammet mand ind. Jeg har hørt, at de er en retskaffen mand. Derfor har jeg besluttet mig til at bedro min hemmelighed til dem. Sig blot frem. Det lyder spændende. Jo, forstår det. Min kone er kammerjomfru hos dronningen. Hun er både en smuk og en god kone. Mm-hmm. Hendes gudfader, det er altså dronningens mest betroede tjener, herr de la Porte. Nå, og hvad så? Jo, ser de, min kone sover på slottet, men plejer altså at komme hjem om morgenen. Men så på vej hjem i dag, tænk, så blev hun bortført. Af hvem? Er der nogen, de har mistanke til? Ja, det er noget med politik, det er der altså ikke nogen tvivl om. Mener de, at dronningen skulle være indblandet i noget sådant? Ja, for kongen har forsømt hende i flere år, og hendes bedste ven er hertugen af Buckingham. Dronningen er meget, meget nervøs, for kardinalen piner og plager hende mere end nogensinde. Det kan jeg tænke mig. Han bruger alle våben og intrigerer til enhver tid. Men hvad er deres kone med det at gøre? Jo, hun er dronningens fortrolige, og de vil sikkert bruge hende som spion. Ja, jeg ved ikke, hvad bortføreren hedder, men jeg har set ham. Han er en fornem, sorthåret mand. Han har et meget skarpt blik og et ar på kinden. Og han har hvide tænder. Ham er jeg også ude efter. Så kan vi begge to få hævn på én gang. Hvor er han? Det ved jeg ikke, men læs dette her brev. Det fik jeg i morges. Prøv ikke at søge efter deres kone. Hun bliver bragt tilbage, når vi ikke mere har brug for hende. Det var klar over, men er dog kun en trussel. Jo, men jeg er bange for at komme i fængsel. Hvis de vil hjælpe mig i denne sag og gøre mig den glæde at blive boende, så skal jeg aldrig nævne noget om husleje. Jeg ejer nemlig huset her, og jeg bor altså lige nedenunder. Men nu kommer der gæster. Det er mine tre venner. Men hvad pokker? De har fire politisoldater med. Værsgo at træde indenfor, alle sammen. Hvad ønsker de fire fremmede herrer? At arrestere ham der. Han er farlig for staten. For min skyld gerne. Jeg aner ikke, hvem han er. Kom så med. De er arresteret for skadelig virksomhed mod Frankrig. Det var ikke særlig elskværdigt over for den lille mand, D'Artagnan. Vi kan udrette mere ved at være på fri fod, end at sidde i fængsel. Og nu, mine venner, en for alle, og alle for en. Jo, men jeg mener, at... Ræk hånden frem og sværg. En for alle, og alle for en. I et par dage sad D'Artagnan på sit værelse, men havde været så snu og fjernet nogle gulvfliser, så han tydeligt kunne høre alt, hvad der skete i verdens lejlighed. Først holdt politiet forhør over alle, der ville besøge familien, men så lød der pludselig et dæmpet skrig og en kvindestemme. Åh, nej! Jeg siger dem jo, at jeg er frue her i huset. Jeg er fru Bonacieux. Jeg er dronningens tjeneste.
Det er lige dem, vi venter på. Planchet, løb hen og hent mine venner og sig, de skal have våben med. Jeg springer ud af vinduet. Læg viserne på plads og fej gulvet. Åh, nej, herre. Det kommer til at koste dem livet. Vrøvl! Om 2 minutter er de banditter jaget på flugt. Kan I så komme ud, hvor våre I generer en frue i sit eget hjem? Afsted med jer, I undermåler! Åh, D'Artagnan. Hvor er jeg taknemmelig for, at I bor her? Det er mig, der er taknemmelig for at have truffet en så skøn og modig dame som dem. Efter hvad jeg har luret mig til, er det yderst nødvendigt, at en trofast og modig mand rejser til England og taler lige ud til Buckingham. Jeg går gennem ild og vand for dem, og dronningen har brug for en klog og tapper mand til at rejse til England. Hvordan tør jeg stole på dem, så jeg tør betro dem den hemmelighed? Jeg sværger på, at jeg hellere vil dø end røbe noget, der kan skade dem. Og jeg er næsten allerede på vej. Ja, men hvad med deres regiment og kaptajn? Og penge er også vigtigt. Tag denne pose, som min nære i mand har samlet sammen, og skynd dem at søge orlov. Tak, min elskede. Jeg er på vej. Uden for døren mødte han de 3 musketerer, som han selv havde sendt bud efter, og fik dem med hen til kaptajnen, som så snart han kendte årsagen, gav dem 14 dages orlov. Men ak, det var kun D'Artagnan og hans tjener, der nåede kysten. De 3 andre og deres tjenere var faldet i kardinalens lumske fælder. Men endelig stod D'Artagnan så over for hertugen af Buckingham på hertugens slot i London. Min kære unge franske ven, deres dronning, som jeg elsker så højt, har givet mig et smykke. Og nu viser det sig nødvendigt, at hun må bære dette smykke på en bestemt dag. Kom, skal jeg vise dem det? Se. Åh, nej. Det er umuligt. Der mangler 2 diamanter. Har de tabt dem? Eller er de stjålet? De er stjålet. Og det er kardinalen, der står bag. Se her. De bånd, der bandt dem, de har klippet over. Har de nogen anelse om, hvem der har gjort det? Den eneste gang, jeg har båret smykket, var ved kongens bal. Og det var i sidste uge. Og Lady de Winter, som ellers hader mig, hun kom hen den aften og smiskede. Denne kvindes tilnærmelser var beordret af kardinalen. Har han da folk over alt i verden? Ja, han har. Han er den farligste fjende, man kan have. Hvornår er det dronningen nødvendigvis må bære smykket? På mandag. Der er altså 5 dage endnu. Det er mere, end vi behøver. Patrick, send bud efter min guldsmed og min sekretær. D'Artagnan, sæt dem et øjeblik, mens jeg skriver et par ordre. Det er ordre, der vil lukke alle engelske havne. Hvis de stjålne diamanter er her i landet nu, så bliver de her. Det vigtigste er, at dronning Annas ære bliver reddet. 2 dage senere var smykket repareret, og D'Artagnan var rejseklar. Her har de smykket. Og de er mit vidne på, at jeg har gjort alt, hvad der står i menneskers magt. Vær rolig, min lord. Jeg fortæller alt, hvad jeg har set. Gå ned til havnen og spørg efter briggen Morgan. Giv kaptajnen dette brev. Så vil han sætte dem i land i en lille fiskerby i Frankrig. Der går de ind i byens eneste herberg. Få fat i verden og sig forward. Forward? Hvad betyder det? Det er vores løsen. Han giver dem en hest, en opsattet hest, og siger dem, hvilken vej de skal følge. De vil få anvist 4 steder, hvor de kan udskifte hest, og hvert sted opgiver de adresse i Paris. Så vil hestene efterhånden blive sendt til dem med fuldt udstyr. Det er en gave til dem og deres kammerater, som de altså ikke må afslå. Jeg tager imod dem, min lord. Om Gud vil, skal vi nok få glæde af dem. Farvel, min brave ven, og lykke på rejsen.
To dage efter meldte D'Artagnan sig til sit kompagni, efter dog først at have afleveret smykket til dronningens fortrolige tjener. Og så oprandt den store aften med ballet på slottet. Kongen så nedslået og sur ud, for kardinalen havde hvisket ham noget ubehageligt i øret. Og da dronningen under stor jubel ankom, så hun heller ikke særlig munter ud. Så gik kongen hen til hende. Madame, hvorfor bærer de ikke deres diamantsmykke, som jeg bad dem om? I denne vrimmel af mennesker var jeg bange for, at det skulle komme noget til. Det var meget, meget forkert. Når jeg har givet dem denne gave, så var det for, at de skulle smykke dem med det. Det er meget, meget forkert af dem. Jeg kan sende bud efter det og opfylde deres ønske. Gør det hurtigst muligt, om en time begynder ballet. Deres majestæt, prøv at se, hvad der er i denne her lille æske. Herr kardinal, hvad betyder dette? Intet. Men hvis dronningen bærer sit smykke, så tæl stenene. Og er der kun 10, så spørg, hvem der har berøvet hende disse to. Da dronningen kom tilbage fra sit private værelse, strålede smykket på hendes skulder, og kongen så ud til at glæde sig. Tak, madame, fordi de opfylder mit ønske. Men jeg er bange for, at smykket mangler disse to stene, som jeg bringer dem her. Hvorledes skal jeg forstå dette? Giver de mig to stene mere, så har jeg jo 14. Tæl selv efter. 1, 2, 3, 4, 12. Hør, herr kardinal, et øjeblik. Hvad skal dette her luskeri betyde? Svar mig. At det betyder, at jeg ønskede at bringe dronningen disse to som gave, men våvede ikke at gøre det på anden måde. Jeg er dem meget taknemmelig, herr kardinal. Så meget mere, som jeg er vist på, at disse to nåle har været lige så kostbare for dem, som de 12 andre for hans majestæt. Og nu trækker jeg mig tilbage. Næste morgen stillede D'Artagnan hos kaptajn Treville. Det var virkelig en dejlig fest. Kongen og dronningen var i glimrende humør. Morede sig dejligt til den lyse morgen. De var begge to meget venlige imod mig. Men vil I være min unge ven? Nu skal vi tale om dem. For det er tydeligt, at deres lykkelige hjemkomst har sin store andel i kongens glæde, og i dronningens triumf og i kardinalens ydmygelse. Vær på vagt. Hvad har jeg at frygte, når jeg nyder majestæternes gunst? Alt! Tro mig! Kardinalen er ikke en mand, der glemmer, når han har lidt nederlag. Han vil have hævn over den, der var skyld i det. Tror de også, kardinalen ved, jeg har været i London? Store himmel, har de været i London? Er det derfra, de har den imponerende diamantring? Pas på, min ven. Tag ikke imod gaver fra en fjende. Den er ikke fra en fjende. Jeg har fået den af dronningen. Dronningen? Det må jeg sige. Ja, det er et kongeligt smykke. Den er sikkert sine 1000 guldstykker værd. Men hør et venneråd. Gå hen til den nærmeste guldsmed og sælg den. Den kan forråde dem. Skulle jeg sælge en gave for dronningen? Aldrig! Jamen så vend dog diamanten indad, stakkels tåbe. De tror altså virkelig, at den er farlig at gå med. Lige så farlig som at gå med en antændt bombe i fangen. Hvad vil de have, jeg skal gøre? Først og fremmest være på vagt over for alt og alle. Kardinalens arm er lang. En dag vil han ramme dem. Han er listig og djævelsk.
Regn med fjender overalt. Mærker de optræk til ballade, så stik af. Skal de over en bro, se efter først. Går de forbi en byggeplads, kig op, er ikke de får en sten i hovedet. Og frem for alt, stol ikke på nogen mennesker. Heller ikke den kvinde, de elsker. Jeg har set kardinalens metoder i mange år. Så pas på. Mens kardinalens folk lider efter dem her i byen, så rejs. Hør, hvad der blevet af deres tre venner? Jeg ville netop have spurgt dem, om de havde hørt noget om dem. Vi blev skilt på rejsen. Porthos løb ind i en duel, Aramis fik en kugle i skulderen, og Athos blev anklaget for falskmønteri. Ja, der ser de. Men de slapper altså selv igennem. Hvordan gjorde de det? Ja, kun ved et mirakel, tør jeg sige. Og med et korsstød i brystet. Men jeg spidede grev til Vart uden for Calais, som om han var en sommerfugl. Der ser de igen. De Vart er en af kardinalens gode venner. De bør omgående rejse og finde ud af, hvad der er sket med de tre andre. Og D'Artagnan fandt sine venner her og der. Det var et lykkeligt gensyn. Men de fire pragtfulde heste med fuldt sadlet udstyr, ak, de forsvandt hurtigt til blandt andet vin og hasardspil. Så angreb en stor engelsk flåde byen La Rochelle ved kanalen. Det var et halvt års tid efter deres lykkelige genforening, og her ved fronten sidder de sammen med fire andre soldater fra et andet regiment. De har bestilt en madkurv. Hvilken bastion var der blev angrebet? Saint-Gervais. Vi mistede 5 mand. De andre, de 12 stykker. Mine herrer, hvad vil de sige til et rask lille vedemål? Hvad hellere end gerne? Hvad skal vi vide om? At mine venner og jeg nu tager ud på bastionen Saint-Gervais og spiser frokost i en hel time. Lige gyldigt, hvor meget fjenden prøver at jage os væk. Hvad er meningen? Vil du slå os alle sammen ihjel? I bliver snart slået ihjel, hvis I bliver her. Vi er med for det vedemål. Hvor meget skal det gælde? Ja, vi er 4, og I er 4. Skal vi sige en middag til 8? Det er da rimeligt, ikke? Jeg skal have smagkur. Kom så, venner, så træsker vi af. På gensyn, mine herrer. Hør her, min kære Athos. Vil du ikke være så venlig at fortælle, hvor vi skal hen? Kan du ikke sige det? Vi skal hen til bastionen. Hvad skal vi der? Ja, der skal vi jo spise frokost. Hvorfor kunne vi ikke gøre det på kroen? Fordi vi har så vigtige ting at tale om. Og det er umuligt at få 5 minutter i ro i den krogstue. Her bliver vi ikke forstyrret. Kunne vi ikke have fundet et ensomt sted i klitterne med udsigt? Så alle og enhver kunne se os 4 stikke hovederne sammen. Nå. Et kvarter efter ville kardinalen have fået det at vide af sine spioner. Ja, så ret. Men nu har vi indgået et udmærket vedemål, som vi ikke kan trække os ud af med æren i behold. Og hvis alt går vel, har vi en hel time til at lægge planer i, uden nogen spionerer. Jeg synes jo altså, at vi skulle have haft vores bøsser med. Det her, det er farligt. Og vrøvl, Porthos. D'Artagnan fortalte jo, at der ligger 12-15 døde, som ingen har nået at plyndre endnu. Vi tager da bare deres bøsser og udrustning. 12-15 bøsser og sikkert over 100 kugler. Athos, du er en stor mand, i sandhed. Og alle i lejren kan se os. Hør, her er et godt sted. Grimaud, pak lige frokosten ud. Vi andre går rundt og samler våben. Ja, vi kan roligt tale sammen imens. De, der ligger her, de er holdt op med at høre efter for evigt. Skulle vi ikke kaste dem i voldgraven? Det ville være dumt. De kan komme os til nytte en gang. Til nytte? Ja, du må også have spist noget sundhedsfarligt. Der var 12 bøsser og cirka 100 kugler. Glimrende. Så går vi til bords. Endelig. Her kan ingen høre dig. Fortæl os nu din hemmelighed.
Det er som en der, jeg talte med milady i går. Har du set din tidligere... Ja, tit dog stille. Du glemmer, at disse herrer ikke er så indviede i mine private hemmeligheder som du. Men jeg har altså set milady. Hvor? 2 mil herfra. I en krog, der hedder Det Røde Dueslag. Så er det ude med mig. Ikke helt. For i dette øjeblik har hun forladt Frankrig. Hvem er denne milady? Ja, en dejlig kvinde, som havde fattet godhed for D'Artagnan. Men han har på en eller anden måde krænket hende, så hun flere gange har forsøgt at få ham slået ihjel. I går forlangte hun hans hoved på et fad. Forlangte hun mit hoved af kardinalen? Ja, vi hørte det gennem skorstenen. Et skorstensrøg kron. Der havde de møde, kardinalen og hun. Så er det håbløst at kæmpe videre. Jeg kan lige så godt skyde mig en kugle for panden med det samme. Det er den største dumhed, man kan gøre. For den kan der ikke rådes bud på. Jeg slipper aldrig levende fra de fjender, jeg har. Først den fremmede, så kræv de vart. Nu milady og kardinalen. Det er da kun 4, og vi er jo også 4. Så er det 1-1. Ja, hvad er der, Grimaud? 20 mænd er på vej. Men det er 16 arbejdere og 4 soldater. Hvor langt er de borte? 500 skridt. Godt, så kan vi nå at spise kyllingen færdig og drikke en skål på din sundhed, D'Artagnan. Jeg er bange for, at jeres ønsker ikke hjælper mig ret meget. Så, nu dukker de fremmede op. Pokkers også, vi skal forstyrres af hans næstmand med hak og spader. Der er 4 soldater og en officer med. Jeg kan ikke lide at skyde på de stakkelsearbejdere. Aramis har ret. Jeg vil advare dem. Mine herrer, vi er 4 venner, som spiser frokost her i bastionen. De ved, hvor ubehageligt det er at blive forstyrret. Så hvis de endelig vil have en, så vent til vi har spist. Eller kom lidt senere. Men mindre de altså vil forlade oprørerne og komme herind og drikke en skål for kongen af Frankrig. 6 mand faldt. Resten tog flugten. Nå, lad os så fortsætte. Altså. Jeg ville godt vide, hvor milady rejste hen. Til England. Hvad skal hun der? Myrde Buckingham. Eller lade ham myrde. Det er jo skændigt. Det må sige om. Grimaud, sæt lige en serviet på et spyd, så alle kan se, at kongens 2 soldater er her. Er det virkelig din mening? Er du ligeglad med, om hun myrder Buckingham? Han er da vores ven. Hertugen er englænder, og for tiden er han fjende. Det vigtigste for mig, det var at få fat i det brev, som hun havde lirket fra kardinalen, og som gav hende frie hænder til at skaffe sig af med dig. Og det fik jeg. Kære Athos, jeg kan ikke tælle de gange, du har reddet mit liv. Det var altså for at træffe hende, at du forlod os. Rigtig gættet. Hvor har du det brev fra kardinalen? Her. Det er efter min ordre og af hensyn til statens vel, at den, der bærer dette, har fuldmagt fra mig, Richelieu, kardinal. Her riv det i stykker. Tværtimod. Det skal gemmes omhyggeligt. Det er stor værdi. Hvad tror du, hun vil gøre nu? Sandsynligvis skrive til kardinalen, at en forbandet musketer ved navnet Athos med vold har frataget hende brevet. Og han ved, at vi 3 holder sammen. Så vi ryger nok alle 4 i spjældet. Det synes jeg ikke er noget at spøge med. Jeg spørger skam ikke. Men hør, nu får vi fremmed igen. Der er en 20-25 soldater. Var det ikke bedre at tage hjem til lejren? Umuligt. Vi har ikke spist færdigt. Vi har meget at tale om endnu, og der mangler 10 minutter i, at fristen er udløbet. Næh, nu venter vi til de er helt nede foran. Så vælter vi det der gamle murstykke ned over dem. Du er født til at være general, Athos. Kardinalen er ingenting imod dig. Fyr en salve nu!
Og så styrter vi hen til muren og tager fat. Så, nu har vi været her en time, og vi har vundet væddemålet. Men, hvad var det for en idé, du havde? Jo, jeg rejser til England en gang til og taler med Buckingham. Nej, du gør ikke. I dag vil det være forræderi. Jeg har en anden idé. Milady kender ikke mig. Jeg tager overlov og kvæler kællingen. Ja, det er ikke langt fra, jeg synes om din idé, Porter. Dræbe en kvinde? Aldrig. Nej, vi må underrette dronningen. Så for pokker. Nu sender de en hel her imod os. Grimaud og Jander. Sæt alle de døde op i skydeskårene med hatte på og bøsser i armene. Lad os nu høre om Athos glimrende idé. Milady har en svoger, som er i London nu. Han hader hende. Og vi lader ham vide hendes morderiske planer. Så bliver hun anbragt i et hjem for vildfarne kvinder. Ja, indtil hun besnærer nogen og stikker af. Jeg påtager mig at give dronningen besked gennem min kusine. Vi sender vores trofaste tjenere afsted med brevene. Nå, nu er det om at komme væk herfra. De begynder at blive nærgående. Bare jeg forstod meningen med det hele. Hov, vi har glemt noget. Vores servietfane. Den skal ikke falde i fjendens hånd. Halvt år siden I vandt frokosten i bastionen, og krigen er slut. I har fået has på jeres og kongens fjender. Jeg er stolt af jer. D'Artagnan er fra i dag udnævnt til musketer på linje med jer andre. Tillykke, min dreng. Vi er fire rabatter, der har vist resultater, for vi er kammerater.